Goddag, jeg hedder Leslie. Jeg arbejder i Forsound Trommebutik i København. Jeg vil her demonstrere, hvordan man sætter skind på sit nye trommesæt og gør det klar til at spille på. Først så starter man med at pakke sit trommesæt ud og gøre det fri for al emballage og smider det væk. Derefter så tager man sin trommer og gør klar til at sætte skind på. Til det skal jeg bruge en stemnøgle. Så vil jeg bruge noget Bearing Edge Conditioner. Og så til sidst, når du skal sætte skind på og spænde dit skind op, så kan du bruge den her drum dial blandt andet, så du får en ensartet opstemning af dine trommer. Til at starte med, så vil jeg lige samle alle skruerne, der hører til. Du har skruen, og så har du en skive. Skiven sætter du på skruen først, og i det her tilfælde sætter du den på kloven til stortrommen. Til din tammer og til din gulvtam hører nogle mindre skruer med, og til dem skal jeg også bruge en skive, som jeg starter med at sætte på. Jeg er nu nået til gulvtammen her, som jeg vil vise, hvordan man sætter skind på. Og det jeg starter med at gøre, er at jeg lige giver kanten sådan en gang bearing edge her. Og det gør jeg for at skindet det får lov til at køre smooth ned over trommen, i stedet for at det knirker og brager. Så har jeg på mit skind, har jeg logoet siddende på skindet, og det vil jeg gerne have sidder nogenlunde pænt, så det sætter jeg, så det har retning mod logoet på selve trommen. Så tager jeg min rejfe og sætter på. Og så monterer jeg alle skruerne med fingrene hele vejen rundt om trommen. Man behøver ikke at spænde skruerne særlig meget, bare lige få dem til at sidde tæt ned til. Når man har monteret alle skruerne hele vejen rundt, så efterspænder man lige så godt man kan med fingrene. Det gør, at man får spændt skindet sådan ensartet op hele vejen rundt. Så der kan man godt lige sådan dreje trommen nogle gange, indtil du ikke kan spænde mere med fingrene. Hvis det er et remoskind, du sætter på, så kan det være en rigtig god idé at udvide skindet en lille smule. Ved simpelthen at holde en hånd på herinde på midten af skindet, og så bare trykke ned. Så giver skindet sig en lille smule, og så er det lidt nemmere at stemme trommen efterfølgende. Når du har sat skindet på her, så gør du det samme på bundskindet. Og det er samme procedure, skruerne på hele vejen rundt og efterspænden med fingrene. Nu vil jeg sætte skind på min store tromme, og jeg vil starte med igen og lige give den en gang bearing edge rundt på min tromme. Så tager jeg mit trommeskind og holder logoet på selve skindet opad på trommen. Sætter det lige på, så det ser ordentligt ud. Så tager jeg min rejfe og sætter den på. Og derefter så bruger jeg mine skruer med de her claws, som jeg har samlet tidligere, og monterer ligesom på tammerne hele vejen rundt om trommen. Igen, så lad være med at spænde skruerne alt for hårdt til at starte med. Bare kun lige sætte den på med, hvad man lige kan dreje med fingrene. Nu har jeg sat alle skruerne løst på, og så tager jeg simpelthen igen og spænder alt, hvad jeg kan med fingrene hele vejen rundt. Og det skal sådan bare lige være, så man føler, at man ikke kan give den mere med selve fingrene.
så er den endelig klar. Så vil jeg gå videre med mit frontskin, men inden da, så vil jeg lige vise, hvordan jeg monterer en pude inde i den her store tromme. Og det er også grunden til, at jeg har sat slagskinnet på først, så jeg kan montere puden, så den ligger lidt op af slagskinnet. Puden den har noget klister og noget velcro siddende. Der har jeg pillet tapen af, der sad foran her, så det er klar til at klister på. Så lægger jeg trommen sådan blidt op af frontskinnet. Og sådan lige får klisteret til at sidde på bunden af trommen her. Der er jo velcro på de fleste puder her, så man kan sådan regulere dem og lægge dem mere opad eller trække dem længere ind i selve trommen, hvis man ønsker det. Men jeg synes, det giver en meget god effekt, når den lige får lov til at læne lidt op af slagskinnet. Nu er jeg sådan set klar til at montere mit frontskin, så det går vi videre med. Nu er jeg klar til at sætte mit trommesæt op, og til at starte med vil jeg lige justere benene, så min store tromme står stabilt. Jeg starter med at køre benene ud i de hakker, der er. Nu er der stadigvæk noget luft fra benene ned til gulvet. Så der bruger jeg min stemmenøgle og lige løsner. Og så folder jeg benet en lille smule ud. Og det gør jeg lige ledes på den anden. Og jeg trækker lige lidt op i storetrummen, sådan så storetrummen egentlig løfter sig lidt fra jorden hernede. Nu står min storetrumme stabilt. Så nu er jeg klar til at sætte min tom mount ned i min storetrumme. Sørg for at løsne skruerne godt og grundigt, inden man begynder at justere rundt på tingene. Det gør, at man ikke kværner tingene over, og så holder tingene bare længere. Så tager jeg min første tam. Og nu har jeg sat på forhånd nogle memory locks, der sidder på de her arme her til min tams. Det gør, at jeg nemt og hurtigt kan placere mine tammer, når jeg sætter dem på. Så igen, sørg for at åbne og løsne det hele ordentligt, så det er til at arbejde med. Så tager jeg min anden tam. Og sætter den på. Min gulvtam her, den har jeg nogle ben, der skal på. Og jeg har monteret de to første, og det er igen bare at åbne den bracket, der sidder her. Sæt benet i, og spænd til. Man kan så efterfølgende lige løsne, og så justere trommen, så den står i den vinkel, man nu ønsker det. Derudover så tager jeg mit lille tromstativ. Og det løsner jeg også sådan, så armene de bliver åbne nok til, at jeg kan have min lille tromme siddende. Jeg vælger at stille mit lille tromstativ på den måde, at de to ben eller arme, der ligesom holder lille trummen, peger ind mod mig selv, og den sidste arm peger væk fra mig. Så sætter jeg min lille tromme således, at siding åben og luk siding-systemet. Det placerer jeg på min venstre side.
så spænder jeg nedenunder her på lilletromstativet. Således at lilletrum den ligger fast og ikke kan løfte sig op og ned, når man rykker rundt på den. Regulerer den lige i højden. Og så er den endelig klar. Så har jeg min stortrumpedal, og den vil jeg lige vise jer, hvordan man monterer på stortrummen. Nu har jeg fået sat mit trommesæt op, så nu kan jeg egentlig gå videre med hi-hat og bækkener. Jeg starter med min hi-hat, og der tager jeg lige klotchen, som følger med. Skruer bunden af, tager det første filtstykke af her. Bruger min bund her. Sætter den ned over hi-hat-stativet. Tager toppen og sætter klotchen på, filtskive, og så skruer jeg bagefter det sidste bundstykke på. Så monterer jeg klotchen på hi-hatten, trykker ned og spænder skruen fast. Dernæst vil jeg tage mit bækkenstativ, og det stiller jeg ved siden af min venstre tarm. Og sætter mit crashbækken på og monterer topskruen. Det næste jeg vil montere er mit ridebækken. Og det sætter jeg over ved siden af min gulvtarm. Og til det vil jeg bruge et boomstativ, som I kan se her. Det gør, at jeg har mulighed for at indstille mit ridebækken en lille smule bedre, end hvis det bare var et lige stativ. Så man kan justere det på den her led, og man kan justere det sådan her. På med ridebækken og topskrue på. Nu har jeg fået sat mit trommesæt op og er klar til at spille, så jeg håber, du kan bruge videoen til noget.